Hej, velkommen til endnu et afsnit af Forfra, programmerne, hvor jeg producerer og serverer det store, kolde bord helt forfra, altså helt forfra. Med hensyn til madlavning, så starter jeg ikke helt forfra. Jeg har interesseret mig meget for det, og lige nu der er jeg faktisk kokkeelev. Men det skal handle om i dag, faktisk de næste 3 dage, der starter jeg også fuldstændig forfra. Det har jeg simpelthen aldrig prøvet før. Jeg skal lære at lave ost. For der er oste på det store, kolde bord. Hvad for nogle oste præcis der er, det svæver lidt hen i det uvisse, men der er i hvert fald ost på. Så jeg er nødt til at lære mig at lave ost. Og jeg kan jo ikke lære mig selv det. Så inde i køkkenet på denne her meget passende gråværsdag, hvor det ikke er værd at være ude for alligevel, så sidder Mikkel Østmand. Mikkel Østmand er rigtig dygtig til at lave ost, og han har lovet at lære mig det. Kom med ind i køkkenet, så kan I hilse på ham. For 12-13 år siden, der besluttede jeg, at jeg skulle være mejerist. Så jeg gik i lære på et lille mejeri nede i Sydvestjylland og lærte at lave ost der. Og har været rundt i hele landet og i udlandet og lave mejeri. Og så er jeg efterfølgende blevet mejeriteknolog og har arbejdet med udvikling, både hos Arla og Lykkes Mose. Og så den der idé med, hvordan får vi faktisk vist folk, hvordan man også nemt kan lave ost derhjemme. Det synes jeg er rigtig spændende, så det vil jeg gerne hjælpe dig med. Ej, tak skal du have, Mikkel. Fedt. Og da jeg kontaktede dig første gang og sagde, Mikkel, jeg har det her projekt, jeg skal have lavet det store kolde bord, og der skal jo i hvert fald være 3 slags oste, helt traditionelt, ikke? Ja. Der skal være brie, der skal være, en blåskimmelost, og der skal være en skæreost. Så siger du, ja, men vi er jo på Fyn, så der er en ost, der i hvert fald også skal være der. Det er rygeosten. Ja. Og rygeosten er jo en oprindelig dansk ost. Ja. Det vil sige, alle de andre oste, vi ellers kender, Danbro og alle dem her, det er jo nogen, hvor der har været nogle mejerister ude i verden, og er vendt hjem med en fortolkning af noget, man har lært. Altså, Danabluen, den er jo en forsimplet udgave af en Roquefort, og Jeg siger, Danbo, det skulle man jo også tro af navnet, at det var en dansk ost. Danboen, det er jo sådan en, det de kaldte en steppeost. Ja. Et eller andet sted over i et eller andet sted mellem Østtyskland og Polen, et eller andet sted derovre. Ja. Som der er en mejerist, der er kommet hjem til Danmark med. Men rygeosten, den har altid været her. Så det drejer sig i virkeligheden om, at vi tager noget mælk. Ja. Lige nu er det køleskabskoldt, så varmer vi det lige op til 25 grader. Ja. Så kommer vi en dråbe kernmælk i. Ja. Og det er jo smækfyldt med levende mælkesyrebakterier. Ja. Og de blomstrer op igen nu, fordi de så har noget lækker frisk mælk at leve af. Jaha, ja. Og så stille og roligt syrner mælken. Den skal stå indtil i morgen. Ja. Vi har lidt osteløb i, som hjælper med, ikke fordi vi skal lave en fast ost, men den hjælper med det næste skridt, hvor vi skal have drænet vallen af osten. Ja. Og det gør vi i nogle små rygeostforme, ja. Som jeg har fået fingrene i. Ja. Og så skal de stå endnu et døgns tid. Ja. Så har vi i hvert fald fået alt det valg af, som vi kan. Ja. Så får vi en lækker fast cremet, men nærmest skærbar, at du kan skære en skive ud og lægge på dit stykke rugbrød. Ja. En lækker rygeost, og så på 3. dagen skal den ryges. Rygeost har potentiale til at starte en religionskrig på Fyn. Fordi nogen synes, at den skal spises med radiser og purløg, andre synes, at den skal spises med solbærmarmelade. Og jeg kan egentlig lide begge dele, men der er meget stærke følelser involveret med det. Hvor ligger du henne på spektret? Altså,
en sol over Gunnestrup. Ja. Selvom Gunnestrup Mejeri desværre ikke er aktiv lige for tiden. Nej. Det er jo en herlig ting. Ja. Men ligesom at du kan spise en ostemad på dit rundstykke med lidt marmelade ovenpå, så kan du også med rygeosten. Ja. Og en sol over Gunnestrup, er det den med... Det er solbærmarmeladen. Det er solbærmarmeladen? Ja. Okay. Jeg bad mig om at skaffe sådan en starterkit, og der er noget her, der umiskendeligt ligner et tilsætningsstof, nemlig osteløb. Ja. Og du siger, at ja, altså, jeg kunne egentlig godt have klaret mig med at lave min egen osteløb, så skal jeg bare finde en kalvemave og skrave indholdet ud af den, eller sådan noget. Hvordan er det, hvad er osteløbe egentlig? Der går jo den her typiske historie, og man så tror på den, at det er en eller anden beduin et eller andet sted, som der i den vandflaske, han har lavet ud af maven, den her sæk, at så har de forsøgt at transportere mælk, men så er det klumpet sammen. Det er da helt sikkert opstået, måske sådan, eller fordi folk altid har lukket dyr op og set, hvad der er inde i, og kan vi bruge det til noget. Måske har de åbnet og fundet den der klump og smagt på det, og synes, det var da interessant. Men det er det her enzym, som vi i dag kalder osteløbe. Det findes ved de her unge dyr. Så vi skal jo i gang med at regne nogle forskellige ting ud, Mikkel. Vi har købt en ost her, ikke, som vi gerne vil efterligne på en eller anden måde. Ja. Det her, det er en helt typisk, rigtig håndlavet rygeost. Den indeholder 10% fedt, og den er lavet af sødmælk. Når vi går i gang om lidt, så har jeg fundet de her oprindelige rygeostforme, som er lavet til et mejeri, der nu er lukket ned. Hvis jeg bruger 2 liter mælk, og de drypper af og bliver til 800 gram ned i den her, så er det cirka 2,5 gang, altså fra 800 til 2 liter, der er 2,5 gang. Og det passer også med, hvis jeg har 4% fedt i den mælkeblanding, vi laver. 4 gange 2,5, det giver 10% fedt. Og når vi når starten, vi siger de her 3,5 til 4% fedtprocent, så er det jo fordi, at sødmælken har som udgangspunkt, når man køber den omkring 3,5, ikke? Og så har vi den her græsmælk, som vi har valgt at købe i dag, fordi det er den, der er den... Den er lidt lækker. Den er lidt lækker, Så vi laver en blanding. Ja, og den ligger på omkring 4,2, ikke? Så når man blander de to sammen, så ligger de nogenlunde på 4% fedt. Men det er ikke noget, man skal tage sig af, hvis du vil lave rygeost derhjemme. Så køber du bare din sødmælk. Eller hvis du har adgang til frisk mælk fra en ko, så gør du bare det. Så hvis vi starter med at skålde alt, hvad vi skal bruge stort set, ikke? Det er jo noget, vi faktisk slet ikke har snakket om. Vi laver rygeost og flødeost. Fordi en flødeost, det er i princippet en rygeost med lidt mere fedt i. Okay, som bare ikke er røget, kan man sige. Ja. Så vi har både købt noget mælk og lidt fløde til at spæde op i vores flødeost. Og det får simpelthen bare fedtprocenten til at stige? Det gør, at den lige skyder lidt i vejret og bliver lidt ekstra cremet. Og så har vi købt kernemælk. Kernemælk, det her er smækfyldt med levende mælkesyrebakterier. Så det her, det er nemt for alle og enhver. Køb noget mælk, køb noget kernemælk, så er du godt i gang med at lave ost. Nu kommer vi mælken op i gryden og varmer op. Og det som nævnt tidligere, der er det kun for ligesom at få, nu er de jo lige knap køleskabskolde, men de har stået på køl indtil for kort tid siden. Det her det er kun for at få dem op i temperatur, cirka 25 grader. Sådan lidt over stuetemperatur, kan man sige det sådan? Og det er bare for at have lidt at give af. Så har
mælkesyrebakterierne det rigtig godt. Ja. Og noget af det, jeg fik med i mit starterkit her, det var et termometer. Er det, vi skal bruge nu til at finde ud af? Ja. Det her, det er jo kun for at få temperaturen op på stuetemperatur. Ja. Det er ikke en varmebehandling eller en pasteurisering, fordi det har de jo allerede klaret for os ude på mejeriet. Selvfølgelig, ja. Selvfølgelig. Hvis man stod med sin egen mælk, så vil jeg personligt pasteurisere det. Ja. Nå, vi er oppe på 10 grader nu. Det kan være, du vil række mig vores røreinstrument der. Yes. Bare så vi ikke har noget, der sætter sig på bunden. Ja. Der er dejligt beroligende ved at stå og røre mælk i kvarter 20 minutter og holde øje med en temperatur, der er... Nu gør vi det meget forsigtigt. Ja. Nu blev det lige godt 23 grader. Ja. Det vurderer jeg, at det er fint nok. Godt. Jamen, og vi starter med rygeosten, ikke? Så tager vi den store skål her. Ja. Og så kan vi jo tilsætte fløden til vores flødeost. Det er den lille af den. Og vi har 2 liter mælk, og hvor meget fløde kommer du i? Ja, nu har vi købt en kvart piske. Ja. Men vi kommer i hvert fald en hel kvart, om man så må sige, en kvart i til 2 liter, ikke? Ja. Og mælken havde 4%, og fløden havde 38%. Ja, det husker vi lige, når vi sætter os ned og laver mælkematematik. Ja. Så tænker jeg, at vi tilsætter noget kernemælk. Ja. Og det kan man godt gøre lidt på slump. Ja. Det skal nok vokse frem. Ja. Uanset om du så kommer en spiseskefuld, eller det vil måske bare tage en halv time længere tid. Så det er simpelthen bare et spørgsmål om, at det skal have nogle bakterier, ikke? Ja, og de bakterier, de skal nok vokse frem. Ja. Du skal ikke komme en hel liter i hver, så går det for hurtigt. Nå, okay. Ja. Så jeg tænker, vi kommer noget, der minder om en halv deciliter. Ja, til 4 liter. Ja. Det kan vi også lige sætte os ned og lave lidt matematik på. Ja, det er cirka sådan her. Ja. Så det kommer vi i her. Så det er faktisk, der bruger vi faktisk kernemælk i virkeligheden som et tilsætningsstof. Kan man ikke sige det sådan? Eller som en surdej. Ja. Det er jo ikke tilsætningsstof. Det lyder lidt som noget, der ikke rigtig hører til. Ja. Det synes jeg, det her gør. Ja. Så vi giver det her halvdelen. Det er så der. Ja, en kvart deciliter. Ja. Og det skal nok syren godt frem. Ja. Og er det faktisk, hvad der er af arbejde i dag? Eller hvad? Vi mangler lige at røre det op, så det kommer lidt i gang. Vi osteløben også? Osteløben. Selvfølgelig, ja. Det er rigtigt, Lige nu sørger vi bare for, at mælkesyrebakterierne, det er ikke den type bakterier, der lige har en hale på, som kan bevæge sig rundt i mediet. Nej. Så hvis man ikke lige får rørt det ud, i princippet kunne der opstå små lommer, hvor der ikke blev syret ned. Ja. Så det vil sige, de kan ikke, det er sådan en slags bakterier, de kan ikke bevæge sig rundt selv. De har ikke den der lille motoriserede hale, som nogle bakterier har. Ja. Nå, men jeg står med et glas vand her i hånden. Det er egentlig, fordi jeg kunne godt tænke mig, at vi tager nogle dråber af det her osteløb. Der skal ikke meget til. Nej, er det derfor, jeg har fået pipetter med? Ja, lad os se, om det er en lille dråbeflaske, det her, eller om det må der skal en pipette til. Ja. Og det her det er heller ikke en eksakt videnskab, når vi lige står herhjemme. Nej. Så jeg vil måske komme 10 dråber til de 6 liter her. Ja. Og det bliver bare ned i noget vand her. Ja. Og så kommer vi en slat herover i, og en slat herover i. Okay, ja. Det er til ham, jeg gør. Bare for at vise,
At vi behøver altså ikke være helt panettende med... Nej. Og det er jo forskellen på at skulle lave sin egen ost, og så skulle lave 10 tons, der fucking bare skal være færdig til at blive leveret til en stor supermarkedskæde på torsdag, ikke? Ja. At der kan man godt sådan tage nogle chancer, ikke? Jo, der vil man gerne have der har man selvfølgelig en proces, som er helt strømlignet. Ja. Her, nu skal jeg bare vise, jamen rygeost, det kan vi sådan rimelig nemt. Ja. Så vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes. Det var vist der. Ja. Og det her, der skal du ikke stå og... Det er nogle enzymer, dem skal du ikke stå. Du skal ikke stå med flasken under næsen og rigtig ånde ind. Nej. Det, han har godt nok ikke faresymbol på her, men det er heller på den sikre side. Ikke? Ja. Det er powerful stof. Skal vi ikke bare sige det sådan på den måde, ikke? Og man skal ikke drikke det, vel? Nej, lad være med det. Godt. Jeg kunne tænke mig lige at røre rundt i det, vi nu har lavet her. Ja, vil du have... Bare en ske. Bare en ske til foran. Det er de mest rene. Ja. Det vi gør klar til nu her, det er, at mælken skal syrne og sætte sig. Ja. Og blive helt som en budding. Ja. Næste skridt, det er jo så på et eller andet tidspunkt i morgen. Ja. Når vi vurderer, at nu er den klar, Ja. så kommer vi den over i nogle de små former, jeg viste. Ja. Så er de egentlig... Så er de klar. Det var det arbejde, der var. I dag. Ja. Ja. Altså, varm mælken op, Mhm. tilsæt lidt kernmælk og lidt osteløbe, Ja. og rør det sammen. Ja. Og så er det, vi giver den måske lige lidt film over, Ja. og så stiller vi den ind i ovnen. Ja. Jeg lukker op her for dig. Så det var dagens stunt. Det er det, vi skulle klare i dag. Ja. Så der er lidt opvask, men... Ja, den snupper jeg. Ja. Den snupper jeg. Og så håber jeg jo, at du har lyst til om tidligst 3 år, måske 4, og komme, altså hvis I ikke kommer til at ses rigtig mange gange, ikke? Men det er jo min betaling for al den hjælp, jeg får, det er jo invitationen til det kæmpe rabalder af en fest, vi skal holde om 3-4 år. Ja. Har du lyst til at være med? Absolut. Ej, hvor godt, Mikkel. Fedt. Men vi når at ses masser af gange inden. Ja, vi har lige noget, der skal klares de næste par dage. Lige præcis. Vi ses i morgen. Ej, man, jeg er simpelthen så glad for det.